Pistolgrebet er en af flere forskellige former for greb, der er i fægtning. Der er fransk greb, som bare er en pind, hvor du holder her. Som sagt på pistolgreb, det er altså, du har 2 fingre heroppe. Du holder tommelfingeren op ad den her. Og sammen har du et godt greb om den. Så fordelen med den er, at du kan bruge dine fingre til at styre den rundt. Du kan så for eksempel bruge pegefingeren, sådan, så kan du flytte den op, så kan du flytte kåren op, og sådan, ja, så kan du flytte den rundt generelt. Kåren virker ved, at der er en spids her, som virker lidt som en knap. Hvis du klikker ned på den, så går der et strømsignal ned gennem ledningen her, og ned til et stik, hvor du så stikker en ledning ned i, som du så fører videre ned til en forladerledning, som så er ind i en maskine, som der så registrerer, om du så får pointet eller ej. Eller om du får pointet. Hvis du rammer skålen, den anden skål, den her del, så går strøm så igennem, og ud igennem deres, specifikt den her del, skal se den. Og jeg sørger for, at du ikke får pointet, når du rammer. Så viser det også en gul lampe.